Goddag og velkommen til TV3. I denne udgave kan du møde vores nye branchedirektør Anders Stauke og høre om hans tanker og planer for DI Byggeri. Herudover kommer vi ind på prognosen for udviklingen af byggematerialepriserne samt konjunkturudviklingen i byggeriet og forventninger til den fremtidige efterspørgsel. Vi gennemgår også DI's nye beregningsværktøj, som viser, hvornår man er berettiget til kompensation for prisstigninger. Og så runder vi af med at have et interview med årets vinder af DMI Skills for tømmerlærlinge. God fornøjelse. Fusionen mellem DI Byg og DI Dansk Byggeri er nu 8 måneder gammel. I den tid har der været arbejdet på at finde en ny chef for branchefællesskabet DI Byggeri. Nu er han her, det er vi rigtig glade for, og han hedder Anders Stauke. Og vi har inviteret Anders i studiet til en dialog om hans tanker og planer for DI Byggeri. Anders, velkommen til. Tak. Og Martin Skov Heidemann, formand for træsektionen, også velkommen til dig. Tak. Anders, lad os starte lidt med at høre om, hvem Anders er. Ja, jeg er 58 år. Jeg har arbejdet de sidste 25 år med lobbyisme, interesseorganisationer. Det er at have medlemmer, hjælpe medlemmernes dagsorden frem og servicere medlemmer, når man har spørgsmål, ønsker. Kommer fra en stilling i Dansk Energi, hvor jeg har været 11 år. Før det var jeg faktisk i Dansk Industri i 15 år, og sluttede af. Det er også der med at lave branchefællesskab. Det var så bare for energi, og så var det meget naturligt, at jeg skulle videre til Dansk Energi bagefter. Det synes medlemmerne i hvert fald. Men nu er jeg her og har taget det her vigtige job på mig, og skal være med til at styrke og løfte DI Byggeri og hele den platform, der er for de mange tusind medlemmer, der er på det her område som en vigtig sektor for dansk økonomi. Ja. Nu har du været her i de her godt og vel 2 uger. Så hvad er sådan dine første tanker, efter du er begyndt at lytte og høre og fået oplysninger osv. om, hvad er de vigtigste dagsordner fremover eller i den kommende tid for dig og for DI Byggeri? Men først og fremmest er det at skabe en stærk platform, der iscenesætter, at vi har faktisk byggeri, et stærkt byggeri i Danmark. En vigtig stemme udadtil. Men så er det lige så meget også at få samling på tropperne, hvis man kan sige det på den måde. Få skabt et endnu stærkere hold, et endnu bedre samspil, og bruge dansk industri. Alle de kompetencer, der er i dansk industri, der er rigtig mange kompetencer og mange ressourcer, og spørger man, så får man. Det er sådan, jeg har oplevet det. Allerede nu har jeg oplevet det, men jeg har også oplevet det fra tidligere. Det er jo den ånd, der er i den her organisation. Har du nogen umiddelbare kommentarer til det, Martin, her? Altså umiddelbart synes jeg, det lyder rigtig godt. De ting, der betyder rigtig meget for træsektionens medlemmer, det er jo overenskomst, byggarantiordning og så muligheden for at ringe ind og få et juridisk råd. Ja. Dertil kommer selvfølgelig hele efteruddannelsesdagsordenen og selvfølgelig synlighed, som jeg tror, vi er rigtig mange, der trænger til at se noget nyt på den front. Ja. Det er i hvert fald også, som jeg kan sige, der kommer derop fra. Det er, vi glæder os rigtig til at få den her kaptajn på skuden. Har du nogle kommentarer? Nu nævner Martin nogle konkrete ting her, som er vigtige for vores medlemmer. Hvad har du at sige til det? Jamen, jeg synes, det er hele nogle meget vigtige, kan man sige, temaer og emner, som vi skal arbejde med. Og helt naturligt, altså byggaranti er jo et virkelig sådan et mærke, som håndværkeren kan tage med ud, og der skaber tryghed hos kunden. Ja. Skulle der gå noget galt, jamen, så er der en ordning, som kan hjælpe med at skabe den her tryghed hos kunden, så kunden nemmere, kan man sige, siger ja til den pågældende håndværker. Så det er noget, vi skal arbejde med, og vi skal også udvikle ordningen, og det er jo i hvert fald noget, Martin og jeg, vi skal kigge på sammen. Det her med at ringe ind og få hjælp, juridisk hjælp, er jo virkelig vigtigt for de mange håndværkere, de mange virksomheder, der er del af DI Byggeri. Ja. Det her med at samle kræfterne, så man har de bedste folk, i stedet for at man sidder for forskellige steder. Det er her, man skal kunne ringe. Det vil være helt naturligt, at man får den juridiske rådgivning her. Så det er også et vigtigt tema at arbejde med. Nu nævner du lærlinge. Fremtidens arbejdskraft. Hvor skal folk gå hen og blive beskæftiget i fremtiden? Det er jo naturligt, at byggeriet skal kunne tiltrække
unge mennesker til at arbejde i byggeriet, fordi det er jo en kamp mellem alle, mellem brancher, og den kamp, der skal byggeriet altså stå stærkt, så det er jo også et virkelig væsentligt tema. Og så tilbage til det her med synlighed. Ja. Det er alfa og omega, hvis man skal tages alvorligt, at man er synlig, og man er legitim. Altså man er en troværdig, legitim part, som man ringer til simpelthen. Ja. Så, en lobbyist plejer normalt at skulle ringe ud for at påvirke. Ambitionen for mit vedkommende, det er, at der faktisk naturligt bliver ringet til os, for at få input og hjælp til politiske dagsordner, eksempelvis en minister, der ringer hertil, eller embedsfolk, der ringer hertil, for at få input til forberedelse af lovgivning, forberedelse af forskellige typer regulering. Der skal de ringe til os. Hvad siger du? Har du nogle kommentarer til det, Martin, med hensyn til rammebetingelserne og det politiske? Jeg vil starte et andet sted, for jeg synes, det lyder rigtig godt, det Anders siger med, at vi skal huske, at vi kommer ind i et stort hus. Jeg tror, at jeg og mange andre har tænkt på, ligesom byggeriet flyttede ind, og så var vi en lille ø. Det er vi ikke. Vi er en del af noget større. Vi er noget nyt. Ja. Det er sådan set en ny organisation. Og det er jo helt rigtigt, at også for byggeriet skal blive bedre til at udnytte alle de kompetencer, som der er en idé i. Det synes jeg lyder rigtig godt. Det er godt set, men det er også godt set, at vi skal ud og være synlige. Så synlige, at ministeren ringer her. Ja. Og de andre ting, der bliver nævnt. Så altså, for egne vegne og på træsektionens vegne, så synes jeg, det lyder rigtig godt. Super. Er der en sidste kommentar eller bemærkning, inden vi slutter af? Ja, altså, det der med at bruge det i at være stærke, organisationen, og blive endnu stærkere, nummer 1. Også nummer 1, det er, at vi er synlige, og at der bliver ringet til os, at vi skaber den position, hvor man ringer til os. Anders, tak fordi du kom forbi og fortalte os om, hvordan du ser, hvad du ser som de vigtigste dagsordener i DI-byggeri her nu og i den kommende tid. Og Martin, tak fordi du kom og fortalte om, hvad der er vigtigt for medlemmerne. Tak til jer begge to. I slutningen af 2021 havde vi chefanalytiker Jens Nervig fra Danske Bank i studiet til at fortælle om prognoserne for udviklingen i byggematerialerne. Nu er du her igen, Jens. Velkommen til. Jo, tak. Da du var her sidst, det var omkring november sidste år, der fortalte du os, at forventningerne hos jer var, at priserne på materialer, råvarer i det hele taget, og dermed også byggematerialer, ville flade ud i løbet af 2022. Der er jo sket rigtig meget siden da, og derfor har vi inviteret dig i studiet her i dag for at høre, hvordan ser I på situationen nu? Ja, og tak fordi jeg lige må komme igen og rette op på det. Velkommen. Men der er sket nogle ting, som kom bag på os. En ting er, at verdensøkonomien bare viser at være stærkere, end vi har regnet med. Altså den her forbrugslyst, investeringslyst, bare den generelt stigende efterspørgsel på verdensmarkedet, ikke kun her i Europa, har vist sig at række meget længere ind i 2022, end vi regnede med tilbage i november sidste år. Så det giver altså anledning til prisstigninger. Det vender jeg tilbage til dem et øjeblik. Ja. Og så krigen i Ukraine er naturligvis kommet bag på os. Det er jo en ulykkelig historie i sig selv, men det har altså også nogle finansielle og økonomiske konsekvenser, som også har påvirket prisudvikling og påvirker prognosen. Ja. Men hvis vi lige starter med at tage det her med det er jo super fint, hvis du kunne sige lidt om, hvad forventer I så, der kommer til at ske også? Ja. Så det her med, at verdensøkonomien har vist sig at være stærkere end ventet. Men en måde, at vi kan gå ind og kigge på det på, det er altså, at det er alle mulige priser, der stiger. Ja. Altså man mærker det virkelig inden for byggeriet, men man er ikke alene inden for byggeriet. Det er en vigtig pointe her. Det er den pointe, jeg vil gerne illustrere her. Her der har jeg alle mulige priser. Den grå her, det er Danmarks Statistiks indeks for prisen på byggematerialer. Den begynder altså virkelig at stige sidste år. Det var det, vi var inde på sidste år. Og en væsentlig historie her. Må jeg spørge om ting? Er de andre priser, den blå der, er det også statistikpriser? Ja, det er alt sammen fra Danmarks Statistik. Okay, så de er sammenlignelige på den måde? Ja. Den blå her, det er producentpriserne, altså det er de priser, som fremstillingssektoren har på deres varer. Ja. Stiger endnu mere, altså der går det endnu vildere for sig. Og så er den røde her, som har fået en del opmærksomhed på det seneste, forbrugerpriserne. Altså de priser, som man oplever nede i supermarkedet osv., også begyndt at stige. Så det er priser på alle mulige ting. Det er altså fordi,
at forbrugslysten, investeringslysten stadigvæk er rigtig stærk. Så det er simpelthen bare en væsentlig pointe, at det gik vildt for sig sidste år. Det var svært at forudse, at det ville fortsætte i år, men det er det gjort. Man kan sige heldigvis for det. Altså, det er jo sjovt med en økonomi, som buller derud af. Men der er altså bare kun så mange, altså der er efterhånden ikke flere ledige hænder, der kan gå ind på arbejdsmarkedet, til på byggepladserne. Det er svært at finde flere varer at sætte på hylderne nede i supermarkedet, og så er det altså priserne, som må begynde at tage tilpasninger. Det er altså det, vi oplever lige i øjeblikket. Så økonomien er simpelthen ved at stærkere, og efterspørgselen større, end I havde regnet med. Ja, lige præcis. Så vi er også lige ind på krigen i Ukraine, og hvordan vi mærker den i forhold til prisudviklingen. Krigen i Ukraine, den påvirker jo byggeriet, økonomien på mange måder. For eksempel via de sanktioner, som er ret omfattende og påvirker, hvor meget må vi handle med Rusland osv. Men et af de steder, hvor den kan mærkes allerstærkest, det er på råvaremarkederne. Ja. Det er altså simpelthen, fordi Rusland Ukraine også for den sags skyld, er store producenter og eksportører af en lang række råvarer. Det vi oftest forbinder Rusland med, det er olie og gassen, kommer jeg tilbage til om et øjeblik. Men det er altså også landbrugsvarer, for eksempel hvede, majs, raps, som de eksporterer en del af. Det er også materialer, som er vigtige inden for industrien og byggeriet, f.eks. stål, aluminium, nikkel, træ, sådan nogle ting. Så det er en sådan bred vifte af råvarer, som bliver påvirket det her, når vi ikke kan købe dem, enten fordi vi ikke kan på grund af sanktionerne, eller vælger ikke at gøre det, fordi vi ikke vil understøtte det russiske styre, så må vi ud og købe det andre steder. Og igen, økonomien buller ud af lige nu, så det er ikke fordi, at der ligger en masse varer og venter på at blive købt rundt omkring. Der er ikke så stor kapacitet til bare at skrue op for råvareproduktionen andre steder. Så det er altså prisen, der tager tilpasningen. Og så vil jeg lige knytte en særlig kommentar til energipriserne her. Og det, jeg har med på figuren her, det er den blå her, det er gasprisen i Europa. Den røde, det er olieprisen. De steg forud for krigen og var allerede nået et pænt højt niveau, og så er de altså taget et ordentligt nyk op af efter krigen brød. Det er selvfølgelig først og fremmest fordi, at vi i Europa på verdensmarkedet er meget afhængige af Ruslands olie og gas. Og nu vælger vi ikke at købe det, eller vi prøver at omstille os væk fra det, så stiger priserne igen. Ja. Der står ikke olie- og gasproducenter derude og på spring til bare at levere den samme. Og fylde hullet. Så prisen tager tilpasning. Og det er noget, der mærkes nede på benzintanken, på varmeregningen, på elregningen også for en sags skyld. Og min pointe her, det er, at det kommer til at vare ved. Det er ikke noget, der går over lige med det samme. Så energipriserne, de bliver på et højt niveau, lige præcis, så langt du kan kigge. Ja. Det skal man vende sig til. Det kan godt være, at de kommer lidt ned, men vend jer til, at nu er vi altså i en situation, hvor energipriserne er høje. Ikke? Altså man kan måske lige skimte, at vi kom fra en periode, hvor at både olie- og gaspriser var meget lave. Ja. Hvor vi skulle tænke over, hvad energi kostede. Det er vi nødt til at gøre nu, og være lidt mere fornuftige med energiforbruget. Ja. Og så er det jo altså også noget, som har en effekt på andre priser. Ja. Det går ind og påvirker omkostningsniveauet i produktionen af byggematerialer, omkostningerne på byggepladsen, i fremstillingsindustrien osv. Vi bruger energi alle vejen. Lige præcis. Så det sender andre priser op også. Jeg ved, der er noget med dollarkursen også. Ja. Lad os kigge i krystalkuglen. Ja. En af de ting, jeg kigger meget på, når jeg skal prøve at spå om sådan den generelle råvareprisudvikling, det er, hvad gør dollarkursen. Dollaren er kommet over 7 kroner, så den ligger på et rigtig højt niveau. Lige nu gør det sådan set ondt, hvad er set med danske briller og europæiske briller. Fordi mange af de råvarer, vi køber vi i dollar. Ja. Så vi taber både på gynger og på karuseller. Råvareprisen stiger, dollaren stiger, gør den dyre i dansk og europæisk regning. Ja. Men den høje dollarkurs er også vejen til en stabilisering, og måske også lidt lavere råvarepriser, fordi grunden til, at dollaren stiger, det er, fordi man særligt i USA er gået i gang med at hæve renten. Hæve renten kraftigt. Ja. Fordi at centralbankerne har en opgave, og det er at sørge for, at prisstigningerne er lave og stabile omkring de her 2%. Det var det, vi kendte, der er sagt i gamle dage, men før det hele stak af sidste år. Der skulle vi gerne tilbage igen, så det hele er lidt mere forudsigeligt. Og det er altså rentestigninger og en stærkere dollar, som skal til for at løse det her. Og det går jo sådan set den rigtige vej. Ja. Det kommer at få hastigheden på økonomien til at falde. Lige præcis. Det skal lige tage toppen af det. Ja. Og det der er plads til lige nu, fordi at det går meget stærkt derude. Ja. Der er ikke nogen ledige hænder tilbage. Nej. Så selv hvis det lige tager toppen af efterspørgselen, så går det nok også, og så kan det give en mere stabil prisudvikling, som er, så ved man,
hvad man har at regne med, så bliver det nemmere at planlægge. Ja. Så det til sammen. Ja, så det bliver lidt den samme prognose som sidst. Ja. Lad os se, om jeg får ret den her gang. Men vi skal nok lige igennem nogle måneder, 3 måneder, måske et halvt år, hvor det vil føles lidt som det gør nu. Nu ser det ud som om, at der er nogle ting, som er ved at stabilisere sig på et højt niveau, vil jeg mærke, men stabilisere sig. Og så når vi kommer hen mod slutningen af året i næste år, så kan det godt være, at det kan falde en lille smule. Ja. Det kan også godt være, at det kan falde meget, hvis rentestigningerne gør så ondt på økonomien, at vi ender i en ny økonomisk krise. Det håber vi ikke. Altså en hård landing. Ja, ikke. Altså nøgleordet hos politikerne lige nu, det er en blød landing. Ja. Vi skal have styr på prisstigningerne, uden at det går for hårdt ud over økonomien. Ja. Det håber vi, det lykkes med. Men Jens, rigtig mange tak, fordi du kom forbi og gav os et indblik i, hvad jeres forventninger er til udviklingen på priser på råvarer og materialer fremover. Ja. Tak fordi du kom. Ja, så tak. Vi har den største inflation siden begyndelsen af 1980'erne. Først og fremmest mærker vi det på priserne på energi og på fødevarer, men også på priserne på byggematerialer, som stiger kraftigt. Derfor har vi inviteret chefkonsulent Noura Devici med i studiet for at snakke om konjunkturudviklingen og forventningerne til fremtidens byggeaktivitet. Noura, velkommen til. Tak. DI og DI Byggeri har netop sendt en dugfrisk prognose på markedet om konjunkturudviklingen inden for byggeriet. Hvad er forventningerne til konjunkturudviklingen i byggeriet? Hvad er det, I har analyseret jer frem til i den prognose? Tak fordi jeg måtte komme og fortælle om vores prognose. Velkommen til. Vores prognose viser, at vi har haft en rigtig god aktivitet i bygge- og anlægsbranchen. Ja. Efterspørgslen efter boliger har været på ekstraordinært højt niveau. Når man køber oftest en bolig, så renoverer man og tilpasser sin eget behov. Mm-hmm. Det gør, at renoveringsmarkedet havde det også travlt. Ja. Der var høj aktivitet på renoveringsmarkedet. Og de høje aktivitet har presset værdikælderne. Der er efterspørgslen efter medarbejdere stiger, ja. Og materialpriserne stiger. Og det skyldes også, at på grund af corona har der været forstyrrelser i forsyningskæderne, ja. Der gør, at værdikæderne bliver presset. Ja. Men nu er vi kommet til normalen igen, hvor efterspørgslen efter boliger er blevet normaliseret, ja. Fordi forbrugerne har fået den almindelige købsadfærd, hvor man har mulighed for at rejse og opleve forlystelse, så er det ikke så meget boligen, man investerer i. Man bruger penge andre steder. Man har mulighed for at bruge penge andre steder end under corona. Ja. Og det gør, at efterspørgslen er blevet normaliseret, men der er også nogle andre faktorer, der påvirker efterspørgslen. Renterne er steget betragteligt siden for eksempel januar sidste år. Ja. Der kunne man låne en fastforrentet rente til 0,5%. Nu koster det 3%. Det er en voldsom stigning. Det er en kæmpe stigning, og når renterne stiger, så bliver det dyrere at låne til bolig, og det påvirker efterspørgslen. Men efterspørgslen er stadigvæk på en moderat niveau, det vil sige, at håndværkerne har stadigvæk noget at lave, fordi danskerne køber stadigvæk bolig og renoverer det. Ja. Og også fordi der er så stor fokus på grøn omstilling og frigør os fra den russiske gas. Ja. Det gør, at borgerne efterspørger energirenovering. Ja. Og det øger jo aktiviteten, eller holder aktiviteten på et pænt niveau i renoveringsmarkedet. Og så har jo regeringen, da coronaen startede, vedtaget grøn boligaftale, der gør, at Landsbyggefonden har fået lov til at renovere almene boliger for ca. 30 milliarder kroner. Ja, vi får lov til at bruge nogle af deres penge. Ja, de har fået lov til at bruge deres penge til at renovere deres ældre boliger. Ja. Og det er ca. 30 milliarder fra 2020 til 2026. Ja, og det skaber en del aktivitet på renoveringsmarkedet. Så det holder hånden under markedet? Lige præcis. Ja. Så renoveringsmarkedet har gode vilkår, vil jeg sige. Ja. På den anden side når vi kigger på nybyggeri,
der har vi nybyggeri også ligget på rigtig højt niveau. Ja. Og de ligger stadigvæk. Vi forventer stadigvæk, at de ligger på et højt niveau, men vil aftage fra det ekstraordinært høje niveau, som var fra 18 til 21. Ja. Især projektbyggeri, etageboliger, forventer vi at falde. Ja. Også fordi man har valgt at udskyde nogle af nybyggeri af almene boliger, fordi materialpriserne er stigen, og der er en bestemmelse om, at hvor meget almene boliger må koste. Derfor har man valgt at udskyde nogle af boligerne, af almene boliger, for at markedet kan stabilisere sig igen. Der kommer styr på forsyningskæderne. Ja, og skruet lidt ned for tempoet eller varme på markedet. Lige præcis. Ja. Og så forventer vi, at der vil blive stadigvæk bygget flere enfamiliehuse, fordi der er en tendens til, at borgerne flytter ud af byen og bygger i omegnskommuner, især familierne. Men efterspørgslen efter boliger vil være, selvom det aftager, men det vil stadigvæk være på et pænt niveau, fordi vi har også en demografisk træk, der gør, at vi bliver flere og flere, der bor alene, og flere ældre bliver ældre og bor i deres eget bolig. Ja. Samtidig med, at vi har en lav ledighed, en god arbejdsmarked, hvor danskerne har råd til at investere i bolig, og købe bolig og renovere bolig. Hvornår tror du, lige nu så er aktiviteten meget højt i byggebranchen. Hvordan tror du den der, jeg hører, du siger, at det er en blød landing, vi kommer til at få. Ja. Hvornår tror du, den kommer til at indtræffe? Altså, vi forventer allerede i år, at der vil komme en opbremsning af aktiviteten. Ja. Især på boligbyggeri, nybyggeri. Ja. Og næste år kunne man rigtig mærke, at markedet er stabiliseret sig. Ja, men på et sundt niveau. På et sundt niveau, på højt niveau. Sundt højt niveau. Ja. Okay. Og du har været lidt inde på det, men du siger, at boligerne, det vil stabilisere sig. Det er især investeringsejendommene, der måske får det største dyk, om man så må sige. Hvordan med erhvervsbyggeri? Kan I sige noget om det? Vi forventer, at erhvervsbyggeriet vil være på et pænt højt niveau, men den vil aftage lidt i forhold til sidste år. Ja. Men stadigvæk på et okay niveau. Ja. Så vi er ikke på vej ind i en krise i byggebranchen? Nej, det vil jeg absolut ikke mene. Og det er jo lige det, vi gerne vil høre jo. Så nu rigtig mange tak, fordi du kom forbi og fortalte om jeres, kan vi sige, behagelige forventninger til byggebranchen. Det er jo nok meget godt, hvis vi kommer lidt ned i gear. Det sker der nok ikke noget ved. Så godt at høre. Tak fordi du kom. Ja, tak fordi jeg måtte komme. Velbekomme. Kompensation for de store prisstigninger på byggematerialer er et varmt emne i byggebranchen for tiden. Derfor har vi inviteret advokat Mads Severin fra Erhvervsjura i studiet for at fortælle om DI Byggeris nye beregningsværktøj, der viser, hvornår et byggeprojekt er berettiget til kompensation for prisstigninger efter AB18. Velkommen til, Mads. Tak. Mads, du var jo i studiet her en gang i november, tror jeg det var, hvor du fortalte om de 7 betingelser for, at man overhovedet kan modtage godtgørelse for prisstigninger. Sidenhen er der jo sket rigtig meget. Priserne er steget endnu mere end dengang, så det er mere relevant end nogensinde. Men nu har jeg lavet et nyt værktøj, der gør det lettere for håndværkerne at finde ud af, hvornår de er berettiget til kompensation. Ja, det har vi. Og det er jo helt rigtigt, som du sagde, at skal vi ind og have noget prisstigningsgodtgørelse, og vi er inden for AB18, jamen så er der nogle betingelser, der skal være opfyldt. 7 betingelser. Dem gennemgik jeg her sidst. Jeg var inde hos jer her i TV3. Og det vi har gjort nu er som sagt at lave et værktøj, og det vi fokuserer på, det er de her 2 betingelser, nummer 4 og 5, der er her på planchen. Nemlig det her med, at hvis vi skal have en godtgørelse, så skal det overstige 10% fra tilbudsdagen, og hertil ligger man 0,5% per hele måned. Og så nummer 5, nemlig det her med, at man først kan få godtgørelse, når reguleringsbeløbet overstiger 0,5 af entreprissummen. Og det er så det, vi har prøvet at inkorporere i et
beregningsværktøj, som vi har lagt inde på vores hjemmeside under emnet materialeprisstigninger, under erhvervsjure for dem, der har med erhvervsjure at gøre, der ligger det her punkt. Ja. Og fra der kan man så gå videre over i vores prisberegningsværktøj. Ja. Jeg ved, du har et lille eksempel med til os. Ja, det har jeg, fordi beregningsværktøjet, det er sådan et ganske faktisk simpelt Excel-ark, og der er også en egentlig vejledning til, så man kan få god hjælp til, hvad er det, vi skal taste ind i det her værktøj. Og trykker man på det, værktøjet her, jamen så kommer man ind i vores Excel-ark her, hvor man skal taste nogle forskellige parametre ind. Det er det, der er de hvide bokse hernede. I det her eksempel har vi tastet noget stålrør ind, vi har tastet en tilbudsdag og en indkøbsdag ind, vi har tastet nogle værdier for, hvad kostede det her på tilbudsdagen og på indkøbsdagen, og så har vi tastet ind, hvad var så prisen på tilbudsdagen. Og når man har tastet det ind, så får man så et beløb, nemlig et godtgørelsesbeløb, så på det her materiale kunne vi i eksemplet her få 30.000 i godtgørelse. Men så skal man også lige indtaste entreprissummen, fordi der var jo det her med, at godtgørelsen skulle fylde 0,5% af entreprissummen. Og i det konkrete eksempel kan I se her, hvor jeg lige har markeret, at der udgør det kun 0,4%. Ja. Så her vil du ikke kunne få godtgørelse. Så det er den kedelige situation. Det er den kedelige situation. Inden vi går videre til den sjove, så skal jeg lige høre, det her det er simpelthen bare nogle enhedspriser. Det kan være kilo eller løbende meter. Det kunne eller det jo være, whatever. Ja, det er det, der er tænkt på. Ikke? Ja. I en byggeproces, så køber man jo løbende materialer ind. Ja. Og så ser vi også her, at det næste, så har vi så puttet et nyt materiale ind, nemlig noget hvid isolering, som der jo også har været mange prisstigninger på. Også med de her forskellige parametre, og der ser vi så her, at nu får vi også noget godtgørelse for den hvide isolering, her i det eksempel 8.000 kroner, og lægger man det sammen, så udgør det nu over 0,5% af entreprissummen, og derfor så er vi nu good to go, om man vil, og kan derfor få prisstigningsgodtgørelse, og det kan man så få for hele beløbet, altså ikke kun det, der ligger over de 0,5 af entreprissummen. Så det er rigtig vigtigt at få alle posterne med, så må sige, fordi det er det, der gør, at man kommer til at kunne ramme over de 0,5. Yes. Ja. Okay. Jeg skal høre lidt om dokumentationen. Det her nu på tilbudsdagen, det kan jo være et tilbud, der ligger. Man har hentet et tilbud fra stålrør, det kunne være U. Johansen eller et eller andet, der kom med det. Hvordan med dokumentationen af den prisstigning, der har været? Altså eller er det nok med et tilbud? Det reglerne lægger op til, det er, at det skal være, når man går ind og skal finde den prisstigning, der har været for henholdsvis tilbudsdagen og indkøbsdagen, så skal man kigge på, hvad var den generelle pris i markedet. Ja. Man lægger egentlig op til, at det er det relevante indeks fra for eksempel Danmarks Statistik, det relevante detaljindeks for træ, stål, hvad det nu måtte være. Ja. Men er de helt misvisende, de indeks i forhold til den faktiske virkelighed, så må man ud og prøve på anden måde at dokumentere den generelle prisstigning på de henholdsvis tilbudsdagen og indkøbsdagen. Det kunne være indhent eller ikke tilbud, men i hvert fald indikationer for, hvad var den generelle pris i markedet på henholdsvis tilbudsdagen og indkøbsdagen. Ja, for problemet er vel nogle gange, at indekset halter lidt efter den virkelige verden, når man så må sige, ikke? Det kan både halte efter, og der kan også være flere parametre ind, så det ikke er fuldstændig afspejler den virkelige verden. Men egentlig er reglernes udgangspunkt en objektiv konstatering af den generelle prisstigning i markedet. Ja. Så det kan der godt være lidt arbejde Det kan der være. Dokumentation er i det hele taget en udfordring i de her regler med prisstigning. Ja. Mads, tak fordi du kom og fortalte os jeres nye værktøj. Jeg var i Aalborg forleden, da jeg snakkede med medlemmer, og da vi viste dem, de havde desværre ikke set det, men da vi så viste dem, der blev de meget begejstrede, så det er også derfor, du er med her i dag, så vi kan få det spredt ud til alle træsektionens medlemmer. Tak fordi du kom. Det var så let. I slutningen af april var der DM i Skills. 6 lærlinge kæmpede om at få titlen som årets tømmerlærling. Vinderen blev Niklas Weber Stryn fra Køge. Han er i lære hos Mestermassen, der vandt hele 2 titler ved dette års DM, nemlig Danmarksmesterskabet for tømmerlærling og for snedkerlærling. Vi var naturligvis til stede ved DM i Skills, hvor vi fik et interview med Niklas. Velkommen til den store afslutningsceremoni til DM i Skills 2022! Jeg har simpelthen trænet så meget, udfordret mig med svære opgaver, og så har jeg sørget for at være fokuseret her, mens det har været i gang. Selvom der har været familie omkring en, og bare skulle lukke helt af, ikke helt på med noget, det var mega mærkeligt. Men så holde en stram tidsplan, så man kan levere lige til sidste øjeblik. Det
fedeste er, at man kan få lov til at bygge noget, der står færdigt, og man kan se, at man bare har lavet noget, der er pissefedt. Altså, det er fedt at få lov til at bruge sine hænder til at kunne udrette et eller andet og se, det jeg har lavet. Ja, det er god arbejde. Han har været virkelig fantastisk lige af denne år. Han har givet alt det fri, han har kunnet, og har virkelig bare været støttende, og han har altid smilet og været glad, og virkelig været engageret, også for os, der stiller op til det. Så det har også været perfekt. Over 67.000 var forbi ved DM i Skills. Det er derfor vigtigt at være til stede under eventet, så vi får synliggjort tømmerfaget, så unge mennesker vælger tømmerfaget som karrierevej. Støt endelig op om det ved at opfordre jeres lærlinge til at deltage ved de forskellige indledende konkurrencer lokalt og regionalt. Det var alt, hvad vi havde på programmet i dag. TV3 er tilbage efter sommerferien. Rigtig god sommer.